eksistens og entydighed lyder som et meget abstrakt begreb, men det er det faktisk slet ikke. Eksistens, det handler om spørgsmålet findes der en løsning til vores differentialligning. Det kan man sige allerede inden man går i gang med at løse og på den måde er det praktisk. Vi behøver ikke at lede efter løsninger til differentialligninger, hvor der slet ikke er nogen løsning. Entydighed handler groft sagt om det er muligt at tegne grafen for vores løsning. Fordi differentiallignings fuldstændige løsning indeholder et C. Og derfor får vi en hel mængde af funktioner, som er løsninger til de her differentiallinjer, fordi C kan antage uendelig mange værdier. Og det er altså ikke muligt at tegne grafen for løsningen, hvis C ikke er fastsat, fordi det er en hel mængde af funktioner, og ikke kun én enkelt funktion. I det her plot der har jeg varieret C fra 0 til 10, 11 forskellige værdier, og der får jeg altså 11 forskellige løsninger til den her differentialninger, som altså alle sammen er funktioner. Hvis jeg nu for eksempel sætter C til at være 5, så får jeg én løsning, en funktion, en entydig løsning netop, ved altså at fastsætte den her værdi C, som vi kalder for en arbitrær konstant, ved hjælp af det, som hedder en begyndelsesværdibetingelse. Noget andet, jeg vil vise dig, det er det, der hedder et field plot, som findes i Mabel filplot, viser tangenterne til vores løsningsmængde, altså hele løsningen, i et koordinatsystem, hvor vi har t på første aksen og funktionen op af anden aksen. Og det giver altså altså en god fornemmelse af, hvordan alle løsningerne kommer til at se ud. Og hvis vi kombinerer de to blot, så kan vi se, at vores funktioner fra før, de ligger meget pænt oven på pilene, og det ser altså ud til at være rigtigt. Tilbage til det der med entydighed. Fordi der er nemlig en eksistens- og entydighedssætning inden for førsteordens differentialligninger. Den siger, at til hvert talsæt t0, 0 findes der én løsning, som er entydig og er altså betinget af det her talsæt. Talsættet det er selvfølgelig et punkt i vores koordinatsystem, og det kaldes netop en begyndelsesværdibetingelse. Og fordi der kun findes én løsning, så kan vi tegne grafen for den her løsning, som er altså en funktion i vores koordinatsystem. Og så kan man også spørge sig selv, findes der en anden løsning? Findes der nogen som helst andre løsninger, som også går igennem det her punkt? Og det er det sætning siger, nej. En begyndelse ved de betingelser er nok, og vi kan kun finde én løsning. Det strider sådan set også imod pilene i vores filplot her. Der er kun én løsning. Jeg håber, det har hjulpet lidt.